Skal vi sige værsgo til dig? Ja, Og så tror jeg nok. Mikkel, værsgo, take it away. Det kan slå lidt. Øhm, jeg er så heldig at blive inviteret til at komme og holde et lille oplæg. Og det her oplæg, det handler om AI og det, der hedder chatbots, og hvordan man kan tilføje måske en mere legende tilgang til undervisning, netop ved at bruge AI og chatbots. Så det er det, det kommer til at handle om. Lige kort, så hedder jeg Mikkel Rå Petersen, er uddannet skolelærer i 2007 og har været læringskonsulent her i Kommunen Grafik Sammersok siden 2020. Og så har jeg en master i IKT og læring fra 23. Og det er sådan min begrundelse til at kunne være her. Og så har det interesseret mig meget, det her med AI, som en del af mit arbejde. Det program, vi skal igennem, handler lidt om, hvorfor AI og hvordan. Så har jeg et lille spørgsmål til jer, om det er noget, I allerede bruger og kender noget til. Og så vil jeg kort gå ind i en lille forklaring af, hvad er AI, chatbot og prompt. En lyngennemgang. Hvorfor skal man egentlig bruge det i skolen? Hvad giver det mening? Og så har jeg en lille mini-demo. Og så, hvordan kan man selv gøre det i sin egen undervisning? I har måske set, der allerede hænger nogle billeder rundt omkring herinde med nogen, der ligesom er taget uden for The Simpsons med nogle QR-koder, og dem kommer I til at prøve at chatte med lidt senere. Godt. Men lige til at starte med, så kunne jeg godt tænke mig bare lige kort at høre sådan jeres erfaring med AR. Er det noget, man bruger, kender til, gør det i sin hverdag, eller hvordan? Så hvis der er nogen, der har lyst til lige at måske at kort give et indtryk af, hvordan man gør det. Ja? Bruger det arbejde i gymnasiet? Ja. Skal jeg trykke på den? Nej, du skal bare tage den i toppen. Nå, op. Om man må være til ret bunga. Jeg er gymnasielærer her i Guksnu. Jeg underviser i engelsk, historie og kulturfag. Ja. Og jeg bruger AI blandt andet til at lave planlægninger af undervisningsforløb eller modulplanlægning. Og jeg bruger også AI til ligesom at sige goddag og godmorgen. Find jeres telefoner frem. Spørg den om det her. Altså hvis vi for eksempel starter et nyt emne, hvad kan AI sige om emnet? Og hvor kan de finde de forskellige ting henne? Ja. Og vi er sådan, prøver at øve dem i at være kritiske omkring, hvad det er for noget AI fortæller dem, og hvor infoen kommer fra. Og at de skal være kritiske med hensyn til, hvad AI siger, og også måske en gang imellem fact-checke. Er det nu rigtigt, når vi har historie, når vi bruger AI, og hvorfor er det så vigtigt at have kildehenvisning? Ja. Så du bruger det allerede meget, kan jeg forstå, i planlægningsfasen og som en sparringspartner i forhold til, hvordan man kan gøre tingene. Og bare for selv at se en ny vinkel. Kom med 5 punkter til, hvordan det her argument kan serveres for elever, og så kommer den med idéer. Ja. Og så kan man så bruge det, eller lade være. Eller... Så det, jeg synes, en kognitiv samtalepartner. Ja, det synes jeg. Det giver ofte rigtig fine, gode idéer, og for eksempel hvis man skal have en debat i klassen, så kan man også få den til at, ligesom at lave karakterer. Og så kan man det er jo faktisk lidt af det, vi skal prøve at arbejde med her lidt senere. Er der andre, der vil byde ind, om der er nogen, der bruger den? Ja. Uanga уллуиннарсиутингисарпаа аторлума сулининну атуартитсининну таавалу приватим наммин арлаанни аперсориортарпаа сиуннерсуугисиннаанерсо ималуун арлаатигу оқилисаатиту аториортарпа сивитторпо таава атуартитсинерма аннертуум илаатигу налорнитиллунга аториорсиннаасарпаа planlæg bilersarusиорнеруппак ималуунни
арлаанни налорсаат сиуннэрсули синнаас аторсинаасик аттарпа. Okay. Andre, der vil byde ind? Ja. Det er så ikke i forhold til undervisning. Jeg er i gang med en kandidatuddannelse, og der er vi i starten fik vi at vide, at vi skulle være lidt påpasselige med at bruge den. Fordi ja, vi skal jo skrive opgaver, som vi skal bestå, og vores opgave skal jo ikke være skrevet af AI, men nu er de så blevet lidt mere åbne omkring det. Så har vi brugt den til at, vi skulle lave nogle interviews med, og det kan man jo også gøre med elever, men så skulle vi lave nogle interviews, som vi så fik transkriberet, og så kunne vi vedhæfte alle vores transkriberinger i AI, og så få den til at finde 3 overemner, eller et eller andet. Så på den måde har vi brugt den til sådan at få lidt eller måske overblik over vores opgave og struktur. Mm. Ja. Perfekt. Jamen, det er jo mange af de samme områder, som jeg egentlig også godt lidt vil komme ind på her om lidt. Men det, som jeg gerne vil prøve at kigge på i dag, det er det her med, hvordan kan vi bruge AI, så det ikke bliver en passiv måde at kommunikere med en chatbot på, men så det bliver en lidt mere aktiv måde, hvor man faktisk måske kan få en refleksion ud af det, eller en dialog med den, i forhold til, at eleverne kan få et andet perspektiv på nogle ting. Så det er det, det handler om. Så hvorfor ikke lade eleverne chatte direkte med historiske figurer, religiøse ledere eller andre betydningsfulde personer? Og jeg har bevidst valgt at lave det som i The Simpsons billeder, fordi at det er stadig vigtigt, at man er opmærksom på, at det ikke altid er faktuel viden, der kommer ud. Så det stadigvæk er, man er lidt bevidst om det som elev, at det ikke er noget, vi kan sætte 2 streger under på, at det altid er korrekt. Sådan lidt kort om AI og chatbots. Har jeg lige brug for lige kort at sige. AI, kunstig intelligens, det findes i mange forskellige former. Det findes i vores telefoner, i forskellige afskygninger. Det kommer mere og mere. Og det er noget, hvor man ligesom kan sige, at man kan få en computerprogram til at reagere på de ting, man giver den af informationer, og så kan den give et output på det. En AI-chatbot er mere en kodning af et program, så man kan få præcis det output, som man gerne vil have, at eleverne ligesom skal interagere med. Så har vi det, der hedder en prompt. Og hvad er en prompt? Det har I måske hørt det ord før. Jeg har prøvet at lave et billede af det. Det er, at man tager en masse informationer. Nu har jeg lavet det som en opskrift, kan man sige. Putter ind i en maskine. Du fodrer den med en masse ting. Og ud af det, så kommer der en output, en ret. Og i dag, der bliver det så, at jeg har prøvet at kode de her chatbots til at være nogle forskellige historiske personer. Jeg har givet dem en masse informationer, hvordan de skal tiltale en, hvilken aldersgruppe tager den højde for, og så videre. Og så spytter den en figur ud, Kleopatra for eksempel, som man så kan chatte med. Så, nu vil jeg gerne have jer til at være lidt aktive. Jeg har prøvet at lave en med Hans Egede. Og hvis I har en telefon eller andet, så kan I lige prøve at scanne den her QR-kode. Og så skulle den gerne åbne op for jer, sådan at I kan prøve at chatte lidt med Hans Egede. Og jeg vil ikke sige så meget. Jeg vil bare lige give jer lov til at prøve at stille nogle spørgsmål og prøve at interagere.
Så det får I lige et par minutter til lige at prøve at stille den nogle spørgsmål på den ene eller anden måde. Og hvis man har problemer med det, så med at komme ind til det, så hvad hedder det nu? Så sig lige til. Jeg går ud fra, at I er kommet ind, siden I kigger ned i skærmen, de fleste af jer. Ja, prøv bare lige at skrive lidt sammen med Hansi. Jeg tror, vi skal spørge ham bedre om det. Ja, Jeg skrev, hvornår kom du til Grønland? Mm. Så svarede den. Han siger, til gik bort. Det er ligesom tredje person. Okay, ja, ud til. Det er fint. Godt. Jeg tænker, det er vist okay, vi stopper nu. Hvad tænker I om det? Hvad er jeres første indtryk af det? Ja? Så det svarer hurtigt, ja. Hvad tænker I om sproget? Hvad sprog skrev du på? Eller altid? Okay, ja. Så du skrev på grønlandsk til den? Hvad tænker I om sproget? Er I unge nok? Du sagde noget om, at det var tredje person, den svarede i. Det kommer vi lidt ind på om lidt, fordi at, det er forskelligt, hvordan jeg har bedt den om at skulle svare. Men det kan vi prøve at snakke om lidt senere. Det var sådan meget, det var præcist, og det var hurtigt, ja. Er det en god samtalepartner, tænker I? Bare lige. Ja, Ja. det synes jeg. Altså, da jeg startede med at kigge på det her AI, hver gang man bad den om at lave noget på grønlandsk, så var det volapyk. Og inden for det sidste halve år, der har det udviklet sig helt vildt. Og jeg har måttet, fordi jeg er så dårlig til grønlandsk, så har jeg måttet tjekke med en masse personer, og de siger faktisk, at det er okay, det grønlandsk, der kommer ud. Så det faktisk godt kan bruges nu. Så det synes jeg jo er rigtig spændende. Men hvorfor er det, vi vil have eleverne ind måske og snakke med Hans Ede? Og jeg har ligesom bygget op på 2 ben. Der er en dannelsesperspektiv. Vi skal have eleverne til at kunne forholde sig til
AR og alt det, der foregår på nettet. Og vi skal også forberede dem til, at det kommer til at fylde mere og mere overalt. Undervisningsmæssigt, der kan vi sige, at vi kan få adgang til flere perspektiver. Eleverne, de kan læse en bog i dag, de kan gå på nettet, de kan tænke over tingene, men nu kan vi faktisk få dem til at have en dialog, så det ikke bare er envejskommunikation ved at sidde og læse det eller modtage det. Og så kan vi samtidig få dem til at være kritiske i forhold til det, der kommer ud. Så længe vi husker at gøre dem opmærksom på, at det ikke er eventuelt fakta, der kommer ud af det. Og hvorfor er dannelsen så vigtig? Vi har nogle søde små elever, der er alle mulige steder, bevæger sig rundt på alle mulige sociale medier og alle mulige steder på nettet og sådan noget. Og der kommer bare mere og mere video eller tekst, som man ikke kan nødvendigvis skelne så godt, om det er fake eller om det er rigtigt. Internetkriminaliteten er støt stigende, den almindelige kriminalitet er faldende, så vi bliver nødt til at være opmærksom på, at vi skal have dem til at være kritiske i forhold til alt det, der foregår. Ja? I den her prompt, du har givet os, kan du så som underviseren gå ind og se, hvad for nogle spørgsmål har de elever spurgt om? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Den er hos de enkelte devices, altså det, de spørger om. Det må jeg sige pas til. Det er faktisk, det ved jeg ikke. Jeg kan gå ind og se min egen. Så kan jeg gå ind og se den, jeg har lavet. Så kan jeg se, hvad jeg har spurgt om, og hvad den har svaret. Men jeg tror ikke, jeg kan gå ind og se, for jeg har ikke ejerskab over, når du går ind og skriver med den. Ja. Jeg har set på en skole her i byen, at eleverne brugte noget lignende det her. Så tog de screenshots til læreren, så bagefter kunne snakke om det er bare et godt spørgsmål at stille, eller hvordan kan man omformulere. Det vil nemlig være et godt redskab for lærerne, ligesom at sige, okay, hvad for nogle spørgsmål stiller mine elever egentlig? Ja. Hvordan er de interesseret? Hvor meget ved de selv i forvejen, når de spørger? Ikke? Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Jeg er sikker på, at det skal nok komme på et eller andet tidspunkt. Og til sidst der vil jeg også lige kort vise, hvordan man kan gøre det, hvilke redskaber der ligger. Men det dykker jeg ikke så meget ned i dag. Det sidste nye, det er, at jeg har fundet en video, som noget af det nyeste, der er lavet, som kun er AR-genereret, for at vise, hvor godt det er blevet, og i forhold til det der med, hvor vigtigt det er, at eleverne har en kritisk sans i forhold til, hvad der kommer. Og jeg ved ikke, om I har oplevet, at der er nogen, som der på Facebook også nu deler alle mulige videoer af gammel dame, der fodrer en orangutang, eller nogen, der bliver spist af et eller andet, og nogen tror, det er rigtigt, og nogen er ikke kritiske over for det. Så det her med, at det er bare vigtigt, at vi gør de unge bevidste om det. Og det her, det er noget af det nyeste, der er kommet. Det er ikke så god video, fordi jeg har måttet finde den sådan lidt forskellige steder, men I kan jo lige prøve at se den. Skal se, om der Michael Jackson, som der stjæler noget, jeg tror det er Kentucky Fried Chicken, fra en og kommer dansende væk. Intet er rigtigt. Det hele er AI-genereret, og det er bare for at vise, hvor vildt det hele tiden rykker sig. Det bliver vildere og vildere, så det bliver bare sværere og sværere hele tiden at forholde sig til. Og det kommer bare til at være endnu mere det fremadrettet. Godt. Nu vil jeg gerne stille jer en opgave. Bare lige for at prøve at se, hvordan det kunne se ud. Det er ikke en elevopgave, det her endnu, men det kunne blive det. Jeg har det heroppe som et eksempel.
Vi vil gerne kigge på historien belyst fra 2 perspektiver. Chat med 2 forskellige personer om samme emne. Og nu har jeg bare så valgt kristendommens ankomst til Grønland. Og jeg har Hansi. Han hænger også herover. Og så har jeg Aron fra Kangak, og det er Arlut, undskyld. Det er sådan, han skal udtales. Og jeg vil gerne bede jer om at være de aktive nu, ved at prøve at bruge QR-koden, der hænger til hans side, til Hansi, og så prøve at stille ham nogle spørgsmål omkring, hvorfor kom du? Hvad var dit mål? Amma. Det gør vi også med Arlut. Og han hænger der. Og hvis man har lidt tid, så kan man også prøve lige at kigge på, for jeg har ved siden af, der er hængt et lille papir, hvor der står, hvad har jeg sagt til den her chat? Hvordan skal den være? Men vi starter lige med at prøve at chatte med hans Ede, og bagefter Aron. Og jeg vil gerne have, at... nej, det gør I bare lige. Stil nogle spørgsmål til dem, og så prøv lige at reflektere lidt over de svar, der kommer. Hvad siger vi? Yes. Så man kan jo lige starte med Hans, eller hvem man nu har lyst til, og stille ham nogle spørgsmål. Hvorfor kom du? Hvad var dit mål? Hvordan oplevede du dit første møde? Nogle forskellige spørgsmål, man synes, der kunne være interessant. Og så bagefter, så prøver man at gøre det samme med Aron, og se, hvad han siger til nogle af de samme ting. Og man må gerne spørge om nogle af de samme ting, så man kan se og sammenligne svarene lidt. Så det får I lige 5 minutter til. Jeg vil ikke se den der. Nej, QR-koden. Ja.
Ja, det er blevet spurgt på hinanden, som også det her. Sjovt. Anlatsın. Gå ind i rute. Godt, så prøver jeg også lige at tage Aaron og få ham med, hvis I ikke allerede har gjort det, så I får et andet perspektiv også. Katten? Nå. Så er der noget, som, hvis du spørger Hansi, svarer han så anderledes på det i forhold til iPad, eller ja, jeg har ikke noget papir. En lille note, eller husk det måske. Er det, hvad den skriver, I sidder og griner af? Åh. Det er jo lidt sjovt. Ligegyldigt hvad, så vil den gerne give et svar. Om det så er rigtigt eller forkert skrevet, eller om det giver mening. Men den er jo lavet til, at den skal svare.
Hvad skal jeg trykke? Tryk på skærmen. Ja. Nå, så prøv lige at gå til den sidste. Er der noget forskel på deres perspektiv? Prøv lige at sætte det op over for hinanden. Og så kan vi lige, bare lige hurtigt, det får I lige et par minutter til. Godt, så vil jeg prøve at gå lidt videre. Nu kunne jeg godt tænke mig, at... nu skal vi se, om den skifter her. Sådan der. Et refleksionsspørgsmål. Først, og jeg kunne godt tænke mig, at I prøver at diskutere det med den, I sidder sammen med, eller tæt på en. Det her med, hvad lærte eleverne, de ikke ville lære, hvis man kun havde én vinkel? Og hvordan eller kan det bruges i jeres undervisning? Så det er sådan 2 spørgsmål. Og dem kunne jeg godt tænke mig, at I måske prøver lige at snakke med nogen om. Og det kunne være lidt sjovt. Nu sidder der nogen fra GU. Og så sætte sammen med en fra en folkeskole måske. Så prøv lige at sætte jer sammen. Man behøver ikke sætte jer sammen, men bare lige rykke sammen, og så prøv lige at snakke om det. Hvad lærte eleverne, de ikke ville lære fra én vinkel? Og hvordan eller kan det bruges i jeres undervisning, det her? Godt. Jeg har tilladt mig at afbryde lidt, selvom jeg kan høre, at der er god dialog. Jeg kan prøve, ja. Er der nogen, der lige vil fortælle kort, hvad man snakkede om og tænkte omkring det?
der nogen, der har lyst til at byde ind? Hvis vi nu tager den første. Hvad lærer det eleverne? Eller kan de lære noget? Det her med, at de ikke får det fra én vinkel. Ja. Jeg lader bare meget mærke til, at ChatGPT er meget politisk korrekt. Ja. Den er meget sådan påpasselig med ikke at sige noget, der er forkert. Og det kunne måske også være en vinkel, at eleverne, hvis altså de dygtige af mine elever, vil i hvert fald lægge mærke til, at hans eget dagbøger og det hans eget ligesom siger om grønlænderne der, er meget mere sådan tenderende til negativ holdning til, hvad ChatGPT ligesom kommer. Ja. Hvor den ligesom er meget venligsindet og siger, at jeg er her for at hjælpe grønlænderne. Ja. Og dagbogen er meget mere sådan konkret og meget mere om de stinker, og de var til alle de her dårlige ting. Det håber jeg, at sådan en ChatGPT oplevelse vil kunne give dem, at ChatGPT har nogle kodningsfejl på den måde, at den kan ikke gå ind og være negativ. Jeg tror måske også, at jeg har skrevet i, at den skal have jeg kan ikke huske, hvordan jeg har beskrevet det, men en venligt sprog og imødekommende i forhold til, og det tror jeg, og det lavede jeg mest for, at det skulle være nemmere for eleverne at kommunikere med den, men ja, men der er helt sikkert indbygget nogle bias på en eller anden måde. Andre, der vil knytte en kommentar til det? Til den første del? Eller måske den anden del? Er det noget, der kan bruges? Kan I se det? For eksempel, hvordan de kan formulere deres spørgsmål. Ja. Altså sådan en interviewtræningsguide, eller sådan en måde at øve sig i at skulle interviewe nogen, ja. Ja. Det er også måske en anden svar, hvis de formulerer på den anden måde, og så på den anden måde. Ja. Svarene afhænger af, hvordan du stiller spørgsmål. Ja. Jeg synes også, at det giver eleverne en virkelig god ordforrådsindlæring. Det giver dem nogle muligheder for ligesom at få et måske lidt mere simpelt sprog til at kunne forklare, hvad skete der egentlig, da hans æde kom, og det var mellem hans æde og Grønland. Ja. De får en eller anden form for sprog, de kan læne sig op af, hvis de for eksempel har svært ved dansk. Ja. Så kan de nuancere sproget ved hjælp af ChatGPT og ligesom få noget ordforråd den vej igennem, som de måske ikke ville have fået ved at læse en svær tekst. Nej. Den hjælper dem med at styrke sætte ord på og styrke eget ord. Det synes jeg er spændende. Helt sikkert. Man kan jo sige, der hvor det kan måske være svært, det er jo, at det kræver, at du kan skrive i en eller anden form, at du kan stille et spørgsmål. Fordi man kan ikke, jeg tror godt, man kan godt indtale på dansk og engelsk, men jeg tror ikke, du kan tale til den på grønlandsk, så den skriver det og stiller spørgsmål endnu. Så det er det stadigvæk begrænset af. Men selv ved meget dårlige stavninger og skrivninger, så vil den kunne forstå et spørgsmål. Så alle har egentlig mulighed for at deltage i samtalen. Så at vi kan ligesom få nogle flere med i den her samtale. Godt. Jeg har brugt den i en anden sammenhæng, hvor vi har kigget, eller lidt til samme sammenhæng, men hvor den så er blevet brugt i forhold til, hvor jeg har lavet nogle nedslag og sige, det er det her, vi skal koncentrere os om. Eleverne i forhold til kulturen. Hvad sagde Hans Ede? Arven, forskel, religion og tro, og kigge på det, for ligesom at man kunne lave den her sammenligning. For det kan være svært for elever at vide, hvad for nogle spørgsmål skal vi stille. Og hvis vi laver en åben sammenligning, hvor skal man starte, og hvor skal man slutte, så det var en måde at kunne understøtte eleverne på det, at sige, de her spørgsmål, det er jo gerne det, som jeg vil have, vi fokuserer på. Og selvfølgelig, når det er en chatbot, vi har med at gøre, så hvad er det vigtigste i livet? Og bede den om at svare på det. Det kan den nok ikke, men det kan i hvert fald få eleverne til at måske lede efter det i forhold til det, og så bagefter måske have en diskussion i klassen. Hvad er vigtigt for dig? Eller på anden måde.
Vi kan selvfølgelig ikke vide, hvad det er, de to herrer har sagt omkring lige det. Men man kan da i hvert fald prøve at stille de spørgsmål, og så prøve at tage noget ud af det. Jeg har her en hel opgave, som man kan tage og kigge på bagefter, hvor man kan måske blive inspireret eller sige, Susa, det kan jeg slet ikke bruge. Men man er i hvert fald velkommen til det. Tiden går. Jeg har lavet en masse andre chatbots, som jeg synes, I lige skal prøve at sige hej til, for I ikke bare skal sidde ned og nu er det sådan en lille lokale, så I kan bare faktisk sidde med jeres kamera og zoome ind, men I skal faktisk op og stå og gå hen til dem. Og så synes jeg, at I lige skal samtidig kigge kort på, hvad har jeg skrevet? Hvad skal de kunne? Hvad skal de svare på? På hvilken måde har jeg sat det? Hvordan jeg har kodet den her chatbot her. I skal ikke kigge det hele igennem, men bare lige sådan skemme det, fordi det kan måske i forhold til, hvordan den er sat op. Og så synes jeg ellers, I lige skal prøve at rejse jer op. Jeg har Cleopatra, jeg har Diego Maradona, jeg har Charles Darwin, og jeg har Anne Frank, som I ikke har prøvet endnu. Så jeg synes lige, I skal prøve at chatte lidt med dem, og jeg sætter dem også lige op her. Så hvem man har interesse i at prøve at chatte med, kan man jo lige prøve at sige hej til. Det skal du gøre. Ja. Det tager vi lige næste gang. Det er den næste, vi starter på. Så nu skal I bare lige prøve de andre, så skal jeg nok vise det. Det er fordi, jeg arbejder i handicapskolen. Ja, jeg viser, hvordan man gør lige om lidt. Hvad gør man, hvis man har besluttet sig for kun at svare på grønlandsk? Så prøv at stille spørgsmål på dansk. Ja, det gør jeg Nå, også. det er okay. Kom bare med svar. Okay, det kan godt være, jeg har været fordi på et tidspunkt oplevede jeg, at den blev ved med at skifte tilbage til dansk, så prøvede jeg at være ihærdig med, at du skal svare. Så det kan godt være, at den bliver ved. Jeg har sågar prøvet, at da jeg lavede hans ede første gang, så lavede jeg det som første person. Og der begyndte så begyndte han at svare på grønlandsk med det grønlandsk, han havde lært, synes han. Så noget af det, der blev lidt dansk, og så lidt grønlandsk. Bliver den ved? Nej, den Nu, okay. Jeg ved, jeg har ikke selv slået det til, og da jeg så ville prøve at gøre det, og vise mig, prøv at se, hvad det er. Jeg tror, det luk her. Ja. Jeg har om Egypten med mine elever lige nu. Ja. Lige se det dokumentar om Cleopatra. Ja. Så det er lidt sjovt. Ja, det er lige den også, jeg har taget med. Mit spørgsmål gik ud på,
om det at være kvinde i den tid, hvor hun var kvinde. Ja, ja. Der var nogle begrænsninger med hensyn til hendes rolle som leder. Ja. Begrænset af, at det var mænd. Et mandsdomineret sammen. Meget der tyder på, at det har hun jo været. Hun var jo rent med sin egen bror, for eksempel. Ja. Og at kvinders rolle jo var afhængig af hvem der lige var manden i huset på det tidspunkt. Ja. Jeg er slet ikke inde i... Jeg har bare taget den som eksempel, men det er meget sjovt, du lige... Ja. Men du kan se, nu stiller den der op sådan lidt firkantet. Det er ud fra de spørgsmål, eller de eksempler, jeg har skrevet derinde. Så det kunne man godt gøre mere flydende, hvis man ville have det. Ja. Den siger faktisk også, at egyptiske kvinder havde faktisk flere rettigheder end mange andre steder i den antikke verden. På Arior indgå aftaler for sager ved domstol. Det kunne man overhovedet ikke i Rom. Nej. Der var du... Og som kvinde var du overhovedet ingenting andet end, at hvis du var gift med en betydningsfuld mand, så var du mere betydningsfuld. Så fik du mere status. Ja. Så. Men de er blevet rigtig gode. Det er ret vildt, hvad den kan nu. Og Kleopatra var jo en lært. Hun begik jo sig i deres biblioteker, kan man sige. Hun sad jo og slugte bøger. Hun talte flere forskellige sprog. Okay. Ja. Jeg kender en mest fra Asterix og Obelix. Nå, nu skal I høre. Vi skal lige nå det sidste. Og nu har jeg jo lige prøvet de her 6 forskellige personer. Og den måde, de svarer på, det afhænger meget af, hvordan man har sagt, den skal være. Jeg har lavet en punktform, hvad de skal kunne svare på, og så begynder den også automatisk at svare lidt på samme måde i de her punktformer her. Det kan man selv vælge, hvordan det skal være. Da jeg prøvede det første gang, så ville min søn helt vildt gerne snakke med Ronaldo. Så jeg lavede en til ham, så han kunne snakke med ham om, hvordan han skulle lave et træningsprogram, så han kunne blive verdens bedste fodboldspiller. Og så prøvede han at snakke med ham, og så lavede sammen med Ronaldo, så lavede de et træningsprogram, han skulle lave hele ugen. Så det er bare lidt sjovt, hvordan det kan bruges på forskellige måder. Men for at I skal kunne gøre det her, så vil jeg gerne lige vise jer en mulighed i hvert fald. Jeg har... Skal jeg se, om skærmen vil med? Der. Jeg har lagt et link ind til noget, der hedder skolebot.dk, som der åbner op for alle mulige forskellige ting. Jeg ved, at man kan logge ind på forskellige måder. Det kræver et login for at gøre det, for den skal ligesom gemme den her chatbot, du har lavet. Og man kan bruge sin private, hvis man har lyst til det, men jeg ved også, at man kan bruge sin adapt til at oprette sig. Sådan som det er nu derinde, der er der selvfølgelig begrænsninger på, hvis man ikke køber det fulde. Men jeg vil bare vise jer den mulighed, at man kan styre det på den her måde. Man kan nemlig også gøre det på andre måder. Men jeg vil lige vise jer det. Når man kommer ind i det, der hedder skolebot, går jeg lige ind her. Nej, jeg tror, jeg skal sige start her. Så har man en masse forskellige muligheder. Nu siger vi, I er logget ind, I har oprettet jer. Så går man ind under det, der hedder egne chatbots. Når man går ind under det, så kan I se, det er dem, jeg har lavet, de ligger her. Og hvis man gerne vil oprette en, så siger man bare plus til chatbot. Og så har man faktisk en assistent. Hej, jeg skal hjælpe dig med at lave en ny chatbot. Du kan sige noget om, lave en kreativ assistent, eller bla bla bla. Så kan man skrive, jeg vil gerne lave en chatbot om et eller andet. Den kommer med nogle forslag. En geografi-chatbot, eller noget andet, en litteratur, en kemi, grammatik. Man kan lave alt muligt. Men hvis man gerne vil lave det med en historisk person, så starter man med at skrive, jeg vil gerne lave om den her person.
hvad skal du bruge af oplysninger? Og så siger den ned, jeg skal bruge, hvem er målgruppen? Hvis det er GU, så er det måske 15 til 20 år. Hvis det er i skolen, så er det måske fra 6. til 10. klasse i et let forståeligt sprog. Og så skriver man egentlig hele vejen ned, og så siger den til sidst, generer. Nu kan jeg lige prøve at skrive. Nu skal vi lave med Hans Ede. Nu skriver jeg bare Hans Ede, om han siger noget. Tak for emnet, siger den. Hvilken aldersgruppe eller klassetrin? Vinkel skal den have. Historisk fakta. Og så svarer man bare på det. Når man så har gjort det, nu går jeg lige tilbage til en af dem, jeg har lavet. Hvis vi kigger på Diego Maradona, og går jeg lige ind under ham. Skal jeg se, om jeg kan få den frem. Skal I se. Redigere. Der. I kan se, at jeg har skrevet en masse forskellige ting her. Når jeg så er klar, så siger jeg udgiv op i hjørnet. Så bliver den lavet, og når jeg så er klar, så kan jeg sige del chatbot, og så kan jeg kopiere det her link her og lægge ind i Showbie, eller man kan lave det om til en QR-kode, som jeg har gjort ved det her, og så kan man faktisk dele det med sine elever, ligesom I har gjort, og så kommer de ind og kan chatte med den. Jeg bruger ikke lang tid på, hvordan man gør det. Det tænker jeg, det kan I selv kaste jer ud i og prøve. Men hvis man er nysgerrig på det, så skal man nok få det lært. Godt. Vi har lige lidt tid tilbage. Hvilken platform er skolebot.dk via? Skal en skole abonnere på det? Nej. Du kan bruge det som privatperson, og så kan du udgive den som privatperson, din chatbot. Og eleverne, de bruger bare så det link, der er til at snakke med den. De kan ikke gå ind og lave deres egen, så skal de oprette sig. Det man også kan gøre, det er, hvis man ikke vil gøre det den vej, så kan man give eleverne hele den prompt, man gerne vil have med den person, de skal snakke med. Så får de den, og så skal de kopiere den ind i en ChatGPT, Copilot, eller hvad man nu bruger af sådan nogle redskaber. Og så bliver den lavet om til det, når man så skriver spørgsmål. Det er måske mere for GU at gøre det på den måde, måske, hvor skolen, der kan man sige, folkeskolen, der er det nemmere, hvis man har lavet det hele på forhånd, så de bare kommer ind og så skal stille spørgsmål. Ja. Når man så laver den, hvad er vigtigt? Hvem er det selvfølgelig, de skal snakke med? Informationer, årstal osv. Hvad skal den hjælpe eleverne med? Og en vigtig ting. Chatbots er et springbræt til en diskussion og refleksion, ikke et slutprodukt. Altså, vi laver ikke den her for, at de bare skal sidde og chatte en time, og så siger vi det så. Der skal komme noget ud af det. Man skal kunne arbejde med det, opstille forskellige synspunkter på anden måde. Og det siger jeg også her, altså til perspektiv og dialog, vær opmærksom på med kilder. De kan godt snyde. Hvis man ikke giver dem på forhånd, så prøver den bare at finde dem, de årstal, der skal være, og kombinere med andre kilder, hvis man går virkelig ind i kildekritik. Og det er aldrig sandheden. Det er for at skabe måske en mere, som jeg skrev til at starte med, legende tilgang til undervisning, at vi kan have en dialog med nogen, som der faktisk ikke er her mere. Og så spørgsmålet, man stiller eleverne, det skal ikke bare kunne copy-pastes. Yes, det tror jeg var det.